Wow! Det er et ret højt bjerg. Jeg er sikker på, der findes langt højere bjerge end det, Taps. Kan jeg vide, hvad er det højeste bjerg i verden? God idé, Taps! Vi rejser til Himalaya og finder ud af det. Jeg får brug for vinger og en gribeklo. Vinger, gribeklo, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde verdens højeste bjerg. Juhu! Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Taps. Vi leder efter verdens højeste bjerg. Jeg er netop i gang med at besige det. Hej, jeg hedder Betty Yeti. Yeti! Jeg er på vej helt op til toppen. Det er der, den bedste sne er. Gammel sne smager helt forfærdelig. Må jeg tage med dig? Jeg vil gerne vide, hvordan det er på toppen af verdens højeste bjerg. Selvfølgelig, men gør dig klar. Det her bjerg er super højt. Istop! Det er virkelig højt oppe, og det er temmelig koldt her. Tak, Taps. Jeg elsker varm kakao. Lavine! Det var tæt på. Hey, vi er på toppen af bjerget. Yeah, vi klarede det. Oh, wow. Det blæser meget heroppe. Jeg har dig, Blippi. Nå, men hvad hedder det her bjerg egentlig? Det hedder Himalaya. I kalder det Mount Everest. Du har ret, Taps. Jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvad er det højeste bjerg i verden? Det er Mount Everest. Det er 8.848 meter højt. Overfør svaret, Taps. Og sneen heroppe smager lækkert. Snebøvs. Velsne komme. Farvel, Betty Yeti. Farvel, Blippi. Wow, se lige alle de ænder, der svømmer rundt i søen. Lige præcis, Debo. Der må være en god grund til, hvorfor ænder ikke synker. Jeg kan vide, hvordan kan ænder flyde? God idé. Vi spørger den derovre. Jeg får brug for andefødder og vinger. Andefødder, vinger, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Kom her, lille and! Kom her, lille and! Ohoho! Stor and! Hold fast, Debo! Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Debo. Jamen, goddag, Blippi og Debo. Jeg hedder Albert. Velkommen til søen. Skal I have en dukkert? Altså, vi er faktisk, fordi vi er nysgerrige efter at vide, hvordan du flyder. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Vi ender og padler en masse med vores fødder. Vis I nærmere? Det er en god idé. Jeg giver dem et kig. Vi kan ikke komme tæt nok på. Du har ret. Vi kan bare bruge vores kikkert. Wow! Hvordan ser det ud? Det ser ud til, at du har svømmehud mellem tæerne. Debo har ret. Du er holdt op med at padle, men du synker ikke. Så er det nok ikke mine fødder, der gør, at jeg kan flyde. Jeg har en idé. At vi kan flyde, skyldes måske noget med vores fjer. Hey, Terkel, lad Blippi se under dine vinger. Woohoo! Det er en hel fjertunnel herinde. Og fjerne er helt
fedtet. Hej igen. Vi producerer en særlig slags olie, der gør vores fjer vandtætte. Vandtætte fjer! Wow! Er det en boble? Boble? Hvad gør Dimon? Det er luft! Luftboblerne flyder opad imellem fjerne, som var de balloner. Så boblerne hjælper os ender med at flyde. Hey, Terkel, der flyder luftbobler mellem vores fjer. Det er rigtigt. Og nu har jeg fået svar på mit spørgsmål. Hvordan kan ænder flyde? Andefjer fanger luftbobler, og luft flyder i vand. Derfor kan ænder flyde. Overfør svaret, Dibbo. Mange tak for din hjælp, Albert. Hej, hej. Hold dig munter. Hej, Blibi. Hey, det er en skraldebil. Jeg kan se den og også lugte den. Wow, Taps. Selv du synes, den lugter. Og du er en robot. Vent, hvor kommer den der summelyd pludselig fra? Fluer! Hey, de fluer der fløj lige ind i skraldebilen. Kan jeg vide, hvorfor er fluer så glade for skrald? God idé, Taps. Vi kan hoppe ind i skraldebilen for at finde ud af det. Jeg får brug for vinger. Vinger bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde ud af, hvorfor fluer er så glade for skrald. Nu skrumper vi! Hold vejret, Taps. Nu flyver vi derind. Jeg er inde i skraldebilen. Velkommen. Jeg er fluen Holger. Er det her jeres første visit her? Hej, Holger. Jeg hedder Blippi. Det er første gang, jeg er på besøg i en skraldebil. Han lugter lidt, hva'? Det synes jeg ikke. Jeg elsker duften. Følg efter mig, så viser jeg jer rundt. Det her sted er som en legeplads for mig. Hovsa, det må du undskylde. Hey, Holger. Hvorfor er fluer så glade for skrald? Fordi det er udsøgt, og skrald får mig til at flyve. Vi har lugtebønner, gammelost, fedtede pizzaæsker og til med en efterladt mystisk masse. Ups, undskyld. Det må have været bønnerne. Jeg kan give dig et lift til den nærmeste have eller fluerestaurant. Holger? Hvor er du? Jeg er vældig tilfreds med skrald. Er det kage? Nej, det var ikke kage, men stadig lækkert. Se nu bare der. Der er mere skrald her. Holger har fået mere energi nu. Aha, hvilket betyder, at jeg måske har fået svar på, hvorfor fluer er så glade for skrald. Det er fordi, de er vilde med lugten, og de kan finde mad der. Hvor er det fjollet. Overfør svar, Taps. Ja, herre Blippi. For mig er en skraldebil som en... Altid åben. Spis så meget, du kan. Tag selv buffet. Sådan, Holger. Tak. Hygge hejsa, Blippi. Wow, den fugl bærer på en masse kviste. Nemlig, Dibbo. Hun skal bruge dem til sin rede. Jeg kan vide, hvordan bygger fugle deres reder. God idé! Vi følger efter fuglen og ser, om hun vil vise os det. Jeg får brug for vinger og en gribeklo. Vinger, gribeklo, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Dibbo. Nej, hvad er der sket med din rede? Hej, Blippi og Dibbo. Jeg hedder Julie. Min rede blev beskadiget under stormen i går aftes.
Åh, bare rolig, min små æg. Mor er på en mission for at genopbygge vores rede. Vi undrede os over, hvordan du bygger din rede. Altså, jeg kunne godt bruge en ekstra vinge til at holde øje med min æg. Debo vil rigtig gerne være æggesitter. Åh, tak, Debo. Godt, Blippi, vil du hjælpe mig med at skaffe materialer? Græs, mudder og kviste. Det er på Jakobs territorie, så vi skal distrahere ham. Han er en strid fætter. Kom så! Søde pipfugl. Julie, hvordan står det til med græsset? Græs indsamlet. Nu skal vi have fat i mudderet. Mudder bliver leveret til reden. Nu mangler vi bare de kviste, der er for enden af den her gren. Åh nej, det er Jakob! Tak, Debo. Nu skal der bygges. Først laver jeg en cirkel af kviste og græs. Og så tilføjer jeg flere kvistcirkler oven på hinanden. Wow, du bruger dit næb til at bygge den. Mudderet fungerer som lim. Det holder sammen på det hele. Din rede er fantastisk, Julie. Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan bygger fugle deres reder? Fugle som Julie finder ting i naturen som græs og kviste, og bruger som mudder til at holde sammen på det hele. Overfør svaret, Debo! Farvel, Blippi og Debo! Mange tak for al jeres hjælp! Farvel, Julie! Hej, hej, ikke? Hvad er bedre end et lækkert stykke frugt? Du har ret, Debo. Grøntsager smager også rigtig godt. Kan jeg vide? Hvad er forskellen på frugter og grøntsager? Fremragende forslag! Vi besøger den have der og finder ud af det. Jeg får brug for vinger og en gribeklo. Vinger, gribeklo, bekræftet. Det er en fornem plan, banan. Aktiver Blippi-stationen. Der er skrumpes! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Okay, vi befinder os i en køkkenhave, hvor der gror en masse slags frugt og grøntsager. Se, der står en lige der. Træd nærmere! I er de næste deltagere i Agurkekajs Gameshow med friskhedsgaranti! Frugt eller grøntsag! Fortæl os, hvad I hedder! Hej, jeg hedder Blippi, og det er Debo. Godt, Blippi og Debo. En hurtig gennemgang, inden vi begynder. Alle frugter har sten eller kerner i sig og gror på planter med blomster. Frugter har sten eller kerner og altid blomster. Modtaget. Og grøntsager er anderledes. De er rødder og har blade. Det er modtaget. Fremragende. Lad os spille! Fortæl mig, Blippi. Er denne gulerod en frugt, eller? En gulerod er en grøntsag, fordi den har en rod og blade. Det er rigtigt! Mon Blippi også kan svare rigtigt på det næste spørgsmål. Fortæl mig, er en tomat en frugt, eller en grøntsag? Den er svær. Okay, tomater gror på planter, men de har kerner. Er den også en grøntsag? Desværre! En tomat er en frugt! Godt, det er det sidste spørgsmål. Blippi, kan du fortælle mig, om dette jordbær er en frugt eller en grøntsag? Jordbær er en frugt! Ja! Et jordbær er en frugt! Og da du svarede rigtigt på to spørgsmål, betyder det, at den her pokal er jeres! Wow! Tak, Agurkekaj! Og jeg fik også svar på mit spørgsmål. Hvad er forskellen på frugter og grøntsager? Grøntsager er rødder og blade. Og frugter har blomster og sten eller kerner. Overfør svaret, Debo. Farvel, Agurkekaj! Tillykke med
Det var dagens spil. Mit navn er Agurkekaj, og til info er jeg en frugt. I næste uge får vi et særligt besøg af frygten Fersken i Frugt eller Grøntsag. Hæ? Tak. Noget får mig til at nyse. Jeg kan vide, hvorfor nyser man? Ja, vi skal finde den nærmeste næse og se, hvad der sker inden i den. Jeg får brug for raketbooster, en gribeklo og edderkoppeben. Raketbooster, gribeklo, edderkoppeben, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Vi rejser ind i næsen! Det er ligesom en grotte herinde! Hallo! Halløj! Hej, jeg hedder Blippi. Hvad hedder du? Jeg hedder Petunia, og jeg er et stykke pollen. Det kan godt være, at jeg er lille, men jeg kan få store ting til at ske! For eksempel et nys? Lige præcis! Når jeg er i nærheden af mennesker, så driller jeg dem! Og jeg kan især godt lide at drille næser! Kom så, dans med mig! Åh, bare rolig, din næse, den bider ikke! Plus, det er sjovt! Så får det her en til at nyse? Det er bare begyndelsen! Jeg kan mærke, at der er et snøf på vej! Pas på! Det var da ikke så slemt! Det ser ud som om, vi er i en jungle. Det er alt sammen hår. Det er her for at holde pollen som mig og andre ting, som støvpartikler, væk fra din næse. Men det vil ikke virke. Det er sjovt at være en drillepind. Vil det her fremtvinge et nys? Det håber jeg. Nu kommer der en lommelet efter os. Sådan! Den her næse er virkelig irriteret nu! Haha! Kild den noget mere! Kommer der et nys nu? Det gør der! Haha! Na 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 na! Åh nej! Bussemænd! Vi gjorde det! Ja! Yeah. Og jeg fik svar på mit spørgsmål! Hvorfor nyser man? Man nyser, når små ting, som pollen, kommer ind i ens næse og irriterer den. Overfør svaret, Dibbo! Okay! Vi ses, Blippi! Farvel, Petunia! Halloween er virkelig sjovt, Taps. Og jeg kan også godt lide at rasle. Hey, se! Et hjemsøgt hus! Wow! Se lige, hvor flot de har pyntet op. Hvor sejt! Du har ret, Taps. Måske er der slik indenfor. Kan jeg vide, hvad er der inde i et hjemsøgt hus? Lad os finde ud af det. Er du klar, Taps? Taps! Jeg må hellere gå ind i det hjemsøgte hus og finde Taps. Det her bliver sjovt! Hej! Jeg hedder Blippi. Jeg leder efter min ven, Taps. Har du set hende? Hej, Blippi. Jeg hedder Hagaskar. Var det et spøgelse? Det var det nok, ja. Jeg har ikke set Taps, men du kan lede efter hende inde i det her hus, der er fuld af magisk og hyggelig sjov. Fedt. Måske har min ven Skelle set Taps. Han er i kælderen. Trappen derned er derovre. Okay. Wow! Ui! Den blev til en rusjebane! Herre Græskar? Taps? Hallo? Undskyld! Bare rolig! Det sker altid for Skelle! Måske har han set Taps! Jeg må hellere feje ham op! Jeg ville ikke røre den, hvis jeg var dig! Undskyld igen, Skelle!
Måske ved det der flyvende spøgelse, hvor Taps er. Vi følger efter dem. Wow! Hej, heks! Farvel, heks! Nå, jeg tror, det her er en blindgyde. Jeg kan vide, hvor alle blev af. Sejt! En roterende væg! Wow! Tillykke, Blippi! Du klarer dig hele vejen igennem mit hjemsøgte hus. Der er ikke mere ballade, så nu får du slik! Men vent! Jeg har stadig ikke fundet Taps. Taps? Har du hele tiden været spøgelset? Godt. Nu har jeg fået svaret på mit spørgsmål. Hvad er der inde i et hjemsøgt hus? Sjove, uhyggelige skeletter, spindelvæv, talende græskar, edderkopper, en heks og et svævende Taps-spøgelse. Overfør svar, Taps. Mange tak, fordi vi måtte have det sjovt i dit hus, hr. Græskar. Glædelig Halloween! Glædelig Halloween! Wow! Det her edderkoppespind ser fantastisk ud! Du har ret, Divo. Edderkoppespindsmønstre er virkelig kunstneriske. Jeg kan vide, hvordan laver edderkopper deres spind? Ja, lad os finde en edderkop, vi kan spørge. Jeg får brug for vinger og edderkoppeben. Vinger, edderkoppeben, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Bonjour, jeg hedder Espen. I kommer lige i tide til at se mig lave min næste kunstneriske udfoldelse. Hej, jeg hedder Blippi. Skal du til at lave et spind? Det skal jeg. Det bliver uden tvivl mit livsmesterværk. Et edderkoppespind uden sidestykke. Vil du hjælpe? Yeah! Jeg vil rigtig gerne lære, hvordan edderkopper laver deres spind. Det er tid til at kreere. Divo, jeg er tilbage lige om lidt. Blippi, hjælp mig med at holde spindet og teste det. Mit spind skal være formet som en cirkel, og så laver jeg trekanter i midten. Hvilken slags tråd bruger du til at lave dit spind? Jeg bruger silketråd, som jeg helt selv laver, og så skyder jeg dem ud af min mave. For en edderkop eller et insekt er trådene så stærke som stål. Hvor er det bare sejt! Og nu cirklerne, som vil fuldføre mit mesterværk. Kan du holde godt fast i den her tråd, Blippi? Ja! Yeah. Woohoo! Wow, det er faktisk formet som en cirkel. Perfekt! Brug den tråd, du holder, Blippi, til at kaste dig ud og se nærmere. Wow! Fantastisk! Hent! Har du lavet et portræt af mig med dit spind? Det kan du tro. Mit mesterværk. Giv det en testtur. Prøv at hoppe på det. Se om det holder. Whee! Wow! Den klistrede del er til at fange insekter, jeg kan spise. Dit spind er smukt og funktionelt, Espen. Og du har besvaret mit spørgsmål. Hvordan laver edderkopper deres spind? De bruger super stærke og klistrede silketråde til at kreere et sejt spind formet som en cirkel. Overfør svaret, Divo. Tak fordi du gad at vise os, hvordan du laver et perfekt spind, Espen. Hej hej! Au revoir! Se lige det der snefnuk! Wow! Jeg er enig, Divo. Snefnuk er virkelig smukke. Kan vide, hvordan bliver et snefnuk dannet? Du har ret, Divo. Vi kan flyve op og ind i en sky og finde ud af det. Vi får brug for en gribeklo og vinger. Gribeklo, vinger, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen.
Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde ud af, hvordan et snifnuk bliver dannet. Vi er højt oppe i himlen, og luften er helt vildt kold. Er det ikke bare så skønt? Jeg hedder Mimi. Velkommen til min sky. Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Dibo. Du ser ud til at arbejde rigtig hårdt. Du har ret. Jeg er bare en lille partikel, som snart bliver til et stort snefnuk. Gider du række mig den der store vandholdt i sky? Vandet i skyen fryser sig fast til mig og gør, at jeg gror flere krystaller. Et snefnuk kan indeholde op til 100 iskrystaller. Alle de iskrystaller har godt nok gjort dig stærk, Mimi. Her! Her! Grib den, Dibo! Nu da jeg er tung nok, kan jeg falde ned mod jorden! Følg efter mig! Yay! Mimi, hver gang vanddamp klistrer sig fast til dig og omdannes til iskrystaller, bliver du større og endnu mere imponerende! Tak! Du har 6 kanter, ligesom alle andre snefnuk. Men din struktur er fuldstændig unik. Yep, ingen snefnuk er identiske. Hvilket betyder, at ingen ligner mig. Derfor hedder jeg Mimi. En snemand. Perfekt. Jeg kan lande der med resten af mine venner. Jeg gjorde det. Perfekt landing. Godt klaret, Mimi. Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan bliver et snefnuk dannet? Det begynder som en partikel i luften, der indsamler iskrystaller, når det bliver koldere og koldere i vejret, indtil det til sidst har dannet et unikt snefnuk. Overfør svaret, Dibo! Farvel, Mimi! Farvel, Blippi! Salat. Åh, tak, Taps. Jeg vidste ikke, jeg havde salat mellem tænderne. En tandbørste vil nok hjælpe. Jeg tænker på, hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? God idé! Vi kan møde en tandbørste inde i munden. Jeg får brug for mine vinger. Vinger bekræftet. Lad os tage på opdagelse! Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr. Det er tid til at skrumpe ind og rejse ind i en mund. Nu skrumper vi! Så er vi inde i munden. Du har ret, Taps. Vi skal finde en måde at holde tænderne rene på. Vil en børste hjælpe? Hej, jeg hedder Tony Tandbørste. Og du er? Hej, det er mig, Blippi. Og det her er Taps. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan man bruger en tandbørste til at rense tænderne med. Tja, så har du spurgt den rette tandbørste. Kom med, så skal jeg nok vise jer den bedste måde at børste tænderne på. Okay. Hey, Tony Tandbørste. Er det tandpasta, du har på dine børster? Lige præcis. Den hjælper med at holde tænderne sunde og madfri. Godt. Sådan her skal du børste dine tænder. Lad os begynde med fortænderne. Altså små cirkler på hver eneste tand. Okay, så er fortænderne klaret. Lad os så klare de bagerste. Vi er drejet, vi er snoret. Små cirkler rundt om. Sådan. Lad os så lave nogle flere små cirkler, cirkler, cirkler. De her tænder hedder kindtænder. Jeg kalder dem tykkemaskinerne, fordi de laver det meste af arbejdet. Jeg ved det, Taps. Tandbørstning er noget af en vild omgang. Wow! Jeg tror, jeg har svaret på mit spørgsmål. Hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? Den rengører ved at børste foran, bagved og ind imellem alle tænderne i små cirkulære bevægelser. Og det skubber al maden ud mellem tænderne og gør dem fine og rene. Upload svaret, Taps.
Tak for jeres hjælp, Blippi og Tams. Husk nu at børste jeres tænder 2 gange om dagen i 2 minutter hver gang, så får I super flotte tænder. Det skal vi nok. Tak fordi du lod os komme med, Tony. Farvel!